skal vi ud og finde nogle svampe. Den hårdeste skal tiltisses. Jeg kræfter ikke finde nogle svampe. De simpelthen, de gemmer sig alle sammen for mig. Sådan nogle små alfer. Og så gemmer de sig bare inde i hver træhjørne. Jeg kan overhovedet ikke finde en fucking hvide svampe. Under et hul. Det er der, hvor alle svampene gemmer sig. De gider bare ikke komme op på hullet. Hvis jeg prikker til dem, de vil ikke have, at jeg prikker dem. De vil ikke have, at de kommer op på hullet. Og så prikker jeg til dem. Det vil de simpelthen bare ikke have. De er bare mega egocentrerede. De kom derop i der fucking hul. Så, nu sker det. Jeg har fundet en svamp. Det vil ikke gemme sig for mig denne gang. Skal vi lige se. De her svampe her hårde nok. Jeg skulle da blød som en i helvede. Plus det er en pumpe. Se, der kommer røget af den. Så en mere farlig fucking lort. Jeg har endelig fundet den hårdeste svamp. Nu skal jeg bare se her. Ja. Prøv at se, hvor hård den er. Den skal tiltisses. Ja, det er sådan nogen på lejerbro som sexlegetøj nede i Uncle Bongo-land. Luk grænsen. Mit talent er så meget at tisse på svampe. Det skal være mit arbejde, når jeg bliver 25. Så meget. Du er så sød, du er så sød. Ja, ned med dig. De forpister træerne med. Der bøjer vi ikke hver lort at tisse. Og sygdomme fra Afrika. Det kan vi ikke have. Nej. Det er forfærdeligt. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde, det var inde på væggen. Hvad? Nu vil jeg sparke til et bær. Så er det gjort. Vi ses i næste video. Ja. Husk at like, ellers så er det dårligt om natten, og der kommer en mursten i et vindue. Det vil du sgu ikke have.